Det næste kapitel handler om isometrisk papir. Isometrisk papir ser således ud. Det er en masse prikker, som gør det muligt at tegne ting, figurer, i rumlige perspektiv. I skal i jeres grundbog tegne følgende figurer på isometrisk papir. Når man vælger at tegne følgende figurer på isometrisk papir, jamen så skal man vælge at starte et sted. Jeg vælger at starte her og få tegnet figur A. Jeg går derfor hen til mit isometriske papir, som ser således ud, og siger, jamen her starter jeg. Og der er ikke noget rigtig forkert, man kan starte hvor man vil. Det jeg nu skal gøre, det er, at jeg skal tælle, hvor mange gange skal jeg gå, enten lige, op eller skråt. Jeg vælger til at starte med at gå skråt, og jeg skal gå en gang til højre skråt. Så det tegner jeg. Jeg går en gang til højre skråt, og får tegnet min figur. Så jeg igen kigger tilbage på min figur. Nu står jeg her, og hvor meget skal jeg nu gå opad? Jamen jeg vil gå 1, 2 op. Tilbage til figuren. 1, 2. Sådan. Nu er jeg heroppe, og nu vil jeg gerne lige have forladet hele den her side færdig. Så nu går jeg 1 skråt ned. 1 skråt ned. Tilbage til min figur. Det var 1 skråt ned. Nu skal jeg gå 1, 2 lige ned. 1, 2 lige ned. Så for god ordens skyld, så deler jeg lige de her 2. Nu har jeg så fået delt, eller fået tegnet den her side op indtil videre. Og nu kigger jeg på figuren, så kan jeg altså ikke i mit isometriske papir kigge eller gå lige til venstre. Altså jeg kan ikke gå herfra og så trykke 1, 2, der kan jeg ikke gå over. Nej, man følger altid enten den her vej, den der vej, eller den der vej på isometrisk papir. Og jeg kan huske på min figur, der skulle jeg gå 1, 2 til venstre. 1, 2. Nu er jeg her, og nu vil jeg gerne gå lige op, i med på 1, 2, 3 op. Det vil sige 1, 2, 3. Så er jeg heroppe. Og nu skal jeg gå til 1 til højre. 1 til højre. Nu står jeg hernede af. Nu går jeg ikke henad, men det eneste mulige, jeg har mulighed, det var at gå. Jeg kan ikke gå direkte til højre, så jeg har kun mulighed for at gå enten den her vej, den der vej, eller lige ned. Men jeg skal ikke herned, jeg skal herfra og herover. Nu er jeg gået derfra og derhen. Nu går jeg herfra og herover til. Det kan jeg ved at sige derfra og så til venstre. Nu er jeg gået derfra og dertil, for den går en smule til venstre. Og nu skal jeg bare have forbundet den. Den hvor jeg kom fra til at starte med. Derfra og dertil. Nu har jeg fået tegnet alt det her. Nu mangler jeg lige den side her og den side der. Jeg vælger at starte derfra og så gå 1 lige ned. 1 lige ned. Nu er jeg i mit hjørne herinde, og jeg går 1 til højre og så 1 op. 1 til højre og så 1 lige op. Nu har jeg så fået tegnet den øverste centicube. Nu mangler jeg lige overfladen på den grønne her. Igen, jeg stiller mig lige i punktet her og går 1 til højre. Jeg kan altså ikke gå 1 til højre lige ud. Nej, man skal enten bevæge sig i 45 grader. Altså sådan der, eller sådan der, eller sådan der, eller sådan der. Eller lige op og ned. Og da jeg ikke bare kan gå til højre en gang, så må det være derfra og derhen til. Den her, det kan jeg også skal bare forbinde dertil. Og så for god ordens skyld, jamen så forbinder jeg ligesom man kan se den enkelte centicube med hinanden. Således. Nu har jeg fået tegnet A'eren
isometrisk papir. Og det er vigtigt at huske på, at på isometrisk papir, der bevæger man sig den her vej, eller den der vej, 45 grader, eller lige op og ned, 45 grader nedad, 45 grader nedad, eller lige op og ned. Vi har ikke andre muligheder, ikke fra side til side. Det kan man ikke på isometrisk papir.